Dibdibra! Hej Thomas, og tillykke med at være månedens forfatter. Nej, hvor vanvittigt. Nej, hvor mærkeligt. Værsgo. Nej, hold da op. Nej, wow. Hold da op. Ej, det var virkelig en overraskelse, det her. Jeg så godt lige, der var nogen sådan, er det noget studenter, halløj? Ej, nej, det kunne da være, der var nogen. Ej, det er ikke en diplom her.